Hej, og velkommen til... Endelig en banger, den her faktisk. Musik, den har jeg hørt før. Det går... Nå, den er okay. Nå. I dag skal vi klare quests. Og jeg har nemlig en del af dem her. Ikke sådan så mange har heller ikke, men jeg har lidt. Der kommer nogle nye igen om 4 dage. Jeg er ikke sådan rigtig gået efter de her quests den her gang. Jeg har været en enkelt par team Rumble Games, og så klarer nogle enkelte. Men som I kan se, så mange er stadig ikke lidt, som jeg tænker, vi skal gå efter. Mange af dem, det er fordi sådan noget, man ikke rigtig kan gøre i Team Rumble, og nogle af dem, det er fordi de er forholdsvis nye, så jeg ikke lige får det gjort. Men nu skal vi simpelthen gå lidt efter i dag, som vi kan komme tættere på level 100. Jeg er PT 87, så det, altså, de sidste par dage er det gået hurtigt, siden jeg er begyndt at bruge den der XP glitch tingling ind i Creative, som I kan se i min seneste video, hvordan jeg gjorde det. Men det vi skal, det er, at vi skal køre et køretøj igennem vand. Og jeg tror bare, det er en bil, man skal køre igennem vand og så op igen, uden at drukne, kunne jeg forestille mig. Så skal vi snakke med Guaco, Bongo Jonesy og Cuddle Team Leader. Og jeg har snakket med en af dem. Jeg tror, det er Cuddle Team Leader. Jeg er ikke sikker. Det var mit bud. Fordi jeg ved godt, Guaco er blevet greasy måske. Næh, jo. Bongo Jonesy er blevet The Jonesys. Jeg tror, det er hende, der jeg snakker med. Så skal vi build structures i Coney, Crossroads, Sleepy Sound og Condor Canyon. Og jeg tror også, at der er også 2 og 3. Jeg tror, jeg har gjort det. Sleepy måske, og... Condor Canyon? Måske, jeg ved det ikke. Så skal vi claim an abandoned tent, og det var den, der står omkring, man lige skal tage. Det burde ikke være det svære. Så skal vi købe ting for characters. Og det her... Ja, det var meningen, jeg overvejede at lave den der i dag, hvor man... Eller på vej med den der heavy sniper, som ikke er en heavy sniper, men boom sniperen, der dealer sniperen. Men jeg tænker, der kommer update på tirsdag. Så jeg ved ikke lige, når I ser det her. Men og hvis det nu kommer et eller andet nyt eksotikvåben, så vil jeg gerne have, at jeg kan købe guld. Så hellere vente til efter det, hvis der ikke kommer noget. Og så bruger vi noget guld der. Så skal jeg knock down timber pines. Eller bare de her træer. Udefra. Teleport using rift at different 7 output. Okay, så skal jeg bare rundt på nogle forskellige baser og rifte. Og så skal vi ødelægge structures. Med en motorboat eller motorboat missile. Jeg ved ikke, om det skal være playable structures, eller man godt bare kan skyde ind i en by og håbe på det smadre ting. Wait, vi kan lige claim hende her. Jeg har en del Valestars, jeg venter med på claim resten, det er level 100, tror jeg. Men, kan jeg lige nå? Wait. Nej. Vi beholder hende bare med det blå. Men jeg bare lige, har hun ikke, hun er pænere med bukser, ikke? Nej. Jeg ved ikke, er trøjen pænere? Jeg kan godt lide den der, så ser hun også lidt mere pink ud. Og hjelmen den, så kan man jo bare have på en anden måde. Og i dag er en sweat. Eller det er jeg ikke, men jeg har pickaxe på. Det synes jeg, der passer rigtig godt til det her outfit. Så ja, det er derfor. Og det er faktisk ærgerligt, fordi det er egentlig min yndlings pickaxe. Det var det i sin tid, derfor jeg købte den. Jeg var så hyped, dengang jeg så den blev leaked. Men ja, nu er det sådan en sweat en, så altså sådan nu gider jeg ikke. Wait, har jeg ikke også 9? Og sådan 19, jeg tror det er sådan 9. Dang it, og så gider jeg ikke vise min. Jeg tror, jeg har 9. Jeg har ikke mere end 9. Jeg tror, jeg 10. Jeg ved det ikke. Jeg har et par stykker. Snak med Bongo Jones, jeg ved dig. Nå, hvad er her nu? Ham ved jeg ikke, at snakke med. Så hvem er de store? Jeg tror, det er Cuddle Team Leader, så jeg tror, vi skal det greasy bagefter. Så den er glad på. Den synes jeg, det er lidt sjov. Og så den er, jeg kan vide lige par plyer. Men altså, den er da sød nok. Det er det ikke. Hvad fanden? Jeg skal købe ting for characters. Det kan jeg huske. Nice. Okay. Perfekt. At den lige er der. Pipetto Lucereto. Yes, jeg tror det er nær af. Er mit umiddelbart bud. Kommer den næste sikkert. Yep. Jeg elsker at se det. Jeg elsker at se det. Lad nu være med at læse sådan hende. Lad være. Shit. Ja, altså det er så fedt bare at blive third partyet hele tiden. Det er hver eneste game. Det er så frustrerende, fordi man ikke... man mangler bare en... Ja, det er mit største ønske på TSC. Jeg har faktisk lige lavet om, de tilføjer nye våben, eller hvad de gør. Jeg vil bare gerne have, at de gør sådan en shotgun-skade mere, så man ikke mister så meget liv i hver eneste fight, man kommer ind i. Det er forfærdeligt. Altså, jeg har aldrig set så stor en third party-sæson som det her. Det er forfærdeligt. Det er så totalt. Det eneste, de manglede, det var at sniper på one-shot, så ville det endnu værre. Det er fordi, der fik, ville jeg gerne, de kunne, men at de andre ting så bare ikke gør så meget. Nå, vi fik ikke gjort noget, tror jeg. Jo, jeg fik købt ting. Du får et våben og skyder mig. Vi kan godt være venlige her, right? Ej, vi kan godt være venlige. Ikke også? Jo.
købe våben. Ja. Okay. Jeg tænkte, jeg skulle købe den der i her. Men jeg tænkte faktisk, at jeg var venlig. For jeg skulle klare questen, men nej. Men dårlige landinger, det er bare mig. Altså, det har, jeg har ikke haft en god landing i den her chapter. Men det er også, man kender mappet på samme måde. Der er også nogle gange, har mig til at spille den der All Valley Cup. Som sikkert kunne være meget sjovt, men jeg skal ikke spille noget turneringer. På nogen måde, sådan det er nu. Altså, det vil jeg ikke kunne administrere. Det er forfærdeligt. Jeg kan godt med kameraet, det sådan skifter farve tit. Ikke farve, men sådan belysning. Okay, der er flere, der er samme plan som mig. Det var en. Så skulle jeg hernede et eller andet sted, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvor den var. Der er en, der står editor dernede. Eller hvad fanden han laver? Altså, what? Hvorfor er der en der? Hvorfor er der en respawn-bane her? Det spil giver jo ikke nogen mening. Der er ingenting her. Der er en quad crasher. Det er bare en prank. Det gør ingenting. Så må jeg lige sætte nogle kyllinger ned eller andet. Det ikke behøver at være sådan her. Lad os tage rift numero dos. Så skal vi mod Greasy. Den er vej. Okay, du kan også lige tage... Lige flame det her først. Flame. Så den challenge, og så tager vi lige det der med. Så bliver jeg spottet. For jeg er stadig snemænd. Det vidste jeg ikke. Men det er så ikke eget sted med, så det er sådan lidt ligegyldigt. Jeg skulle også noget med en motorbåd. Jeg skulle drejde det. Hvis jeg nu tæller det her. Det gør det. Okay, super. Jeg behøver ikke vente for folk. Det gør det altid noget. Ah, det var det. Easy. Hvor jeg klarede også den bil. Holy shit. Det tæller mig som en båd. Jeg tænkte, det skulle være en bil eller en quad crasher. Kom bare det ikke. Holy shit, vi er der on fire lige nu. Jeg tænkte, det ville tage lang tid, det her. Så. Nice. Og så skal vi ned og snakke med Quarko. Jeg mener altså, det her er noget, han er. Jeg er ikke 100, men... Jeg tror, han er. Det er en gammel quest. Jeg var ikke... Jeg har ikke lige været greasy så meget. Er der andre, der går her? Det tror jeg sgu. Tæller en lille pistol. Okay. Jamen, hvad fanden mangler jeg så? Okay. Jeg mangler at bygge et eller andet sted, som jeg ikke ser, hvor jeg er. Så det skal vi finde ud af. Og så skal farm 5 af de træer der. Det kunne jeg godt have gjort før. Det har jeg bare glemt alt om. Okay. Jamen, så sådan ikke rigtig andet i det her spil. Skal der gå. Okay. Det er gået pis hurtigt. Så kan vi lige fælde nogle træer. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Mange to. Er vi venner her, right? Vi behøver ikke være uvenner. Hey. Nej, det er ikke. Ja, jeg tænkte nok. Han er en spider, man. Okay. Jamen, selvfølgelig! Oh my fucking god. Altså, det her spil, det er forfærdeligt. Jeg ved, jeg har været i... Hvad var det, de var for nogen? Jeg ved, jeg har været i Sleepy Sound, for det har jeg landet nogle gange. Men jeg er ikke sikker på, om I to andre. Det kan være virkelig til dem. Har jeg været i Condo Canyon? Altså, sådan noget der. Altså, hvorfor er det... Det er jo ikke skill-based matchmaking! Nu er det bare editor, altså... Jeg tror, vi skal have rangeret efter alder i stedet for. Fordi alle de der 15-årige med pishurtige reflekser, så kan de komme i lov sammen. Så kan jeg spille med nogle af dem på min egen alder, som er... Altså, stadig har lidt reflekser, men ikke så meget. Så jeg tænker, det er bedre. Sætter med, jeg vil heller ikke noget med at spille i Old Boys Ligaen, hvis det kunne gøre det mere spændende. Og møde en eller anden farpar på 70, der bare... Edit korser på. Det vil kunne noget til gengæld. Det ville jeg ikke have noget mod at tabe til. Hvis jeg vidste, det var en på 70. Milestones, det må jeg bare glemme ret meget om. Jeg har takket Pussy for det 3 gange. Let's go. Nej, wait. Okay. Den viser... Jeg tror faktisk, det var Kony. Den viser, at det er den her, jeg mangler. Det er smart. Ja, perfekt. Der. Kunne jeg ikke bygge? Jeg glemte, hvad jeg skulle. Ja, det var det, jeg skulle. What the fuck? F***,
Fed nok! Nå, så prøver vi ikke lande et bestemt sted. Det er fint. Skal vi se, hvad vi tager nogle af dem. Læg landmarks. Ved du hvad? Det kan vi lige så godt. De går lidt efter dem, for det er det, som jeg kommer til at glemme ellers. Lander du der, så lander jeg herude. Det ser også hyggeligt ud. Jeg har en bedre landing end mig. Surprise! Åh, måske... Ja, jeg blev enig. Okay. Where's next? Ja, så de begynder at åbne dem her. Der den ene er. Jeg ved ikke, om der er noget nede inde. Det er der ikke. Nå. Men de åbner. Kæft, det er spændende. Så er der ikke en rift her. Men igen, jeg synes, mine shotgun-skud, de er lige på... Eller, der er nogen, der ikke er, selvfølgelig. Men de fleste er. Og de skader 20-40 med sådan en der. Men når jeg har mødt andre, der bruger den mod mig, så er det 100 der skud. Eller 80 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvorfor det går, at de bare rammer lidt i hovedet, måske, I guess. Det ser jeg sikkert mere efter maven, men stadigvæk. Jeg er bare inconsistent. Men nu er det heller ikke med brok i dag. Ikke med brok. Nu spiller vi. Nu hygger vi os. Har det sjovt. Yeah, hey. Det er hyggeligt. Vi har fået noget XP. Det er vi glade for. Vi er snart level 100. Som det nok er mange af jer allerede er, fordi I kender til det der XP noget i crazy, før jeg gjorde. Så. Men jeg er der omkring 90, ikke? Var det 87? Jeg kan ikke huske, hvad jeg er i. 93? Jo. Holy shit. Så third party, let's go. Den er bedst. Ikke first try, heller ikke second try. SMG er too strong. Ba-bum, bum, bum, bum. Det er egentlig spændende, når tiltet kommer. Fordi lige nu, der føler jeg... Jeg føler, at der er mange greases som regel. Fordi at folk kender lidt til det. Og har set det før og sådan ting, og det er også okay med loot. Men altså, føler også, der sådan... Altså, du kan ikke lande et sted, uden at lande andre. Føler jeg ikke. Jeg lander sjældent alene. Det er uanset, hvor jeg fandt på at lande hen. Jeg kan vide, om Tilted Tower kommer til at ændre det. Altså, at det bliver sådan noget, hvor hele serveren lander der igen. Åh, det er en AI. Ja. Som jeg så lige rammer. For ingenting. Og så kommer der en med SMG. Yep. Pray and pray, feel so fucking good. Every goddamn game. Lululululu. Det kan godt være metaen, det er, at man bare ikke skal have nogen shotgun. Man skal bare have 3 SMG'er, for så kan man holde i bund længere tid. Så kommer third party og fourth party. Så gider han ikke. Han vil kun, når han kan third party. Ja, læs ham. Skyd ham. Men igen, han prøvede third party en, som så blev til en fourth party, samtidig med, at der var en anden, der stod på afstand og skød efter dem også. Det er sådan, det er i den her sæson. Det er folk, der fighter med SMG'er, og så ender man med ingen HP, fordi man læser hinanden, som regel. Og så er der... lækkert. Så er der en eller anden hat, der sidder på afstand med en MK7 rifle, rammer et skud og får handkills. Det er den største get-in/third-party-sæson, de nogensinde har lavet. Jeg tror meget af det også noget at gøre med de her Spider-Man ting, men dem brokker mig ikke over, for jeg synes, de er sjove stadigvæk. Jeg synes, uses er lidt for mange, måske, men det er så bare min holdning til det. Men det er SMG'erne, der virkelig gør det slemt. Det bliver... Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Der var jeg en god landing til. Jeg kan ikke sige, at jeg lander der, og så får en god landing. Vi hopper, og så ser vi cirka, hvor hen jeg vil kunne lande godt. Og så lander vi der. Jeg tror, det er mere sikkert. Hvad er den? Wait, what? Sidder han hernede? Nej! Holy shit, jeg forvider. Han launchede ikke, eller noget som helst. Hvordan fanden er han sned sig derovre?
Wait, er det sådan nogle IO-guardser? Wait, er det så IO-våben? Eller er det bare, dropper den også bare... Er en bedre SMG? Det kan godt være, de bare dropper altså normal våben, det gør de nok. Ja, yeah, please, vi gider ikke lige SMG Railgun. Bare lige finder nogen, der bare står og sprayer på afstand. Eller, men hvad hedder den? AR'en der. Jeg kan lige smadre den. Det er jo sådan en kæmpe sådan bord. I Niels. Hvad? Jeg kan ikke tænke med den. Og de har gravet sig igennem mad. Nu burde der være et hul. Den er... Nå, den er her. Ja, okay. Men den er så... Det er ikke at se. Den er kollapset. Åh, nej. Hvad fuck er det for en pickaxe, vi vågner med? Hvorfor er det rum med dem også? Altså, hvad fanden er det? Noget jeg er imod her. Nej, det er løgn. Ah. Han har bare siddet der og wanket hele det eller hele endzone. Ja. Hej gavmænd, og han har SMG kan sidde og spamme noget. Det er så strong. Ej, jeg skulle også have haft et eller andet raw heal med, fordi jeg kommer så til zone fights til sidst. Men det er fordi, jeg havde de der chili splashes, men så blev læset, og så skulle jeg bruge dem, og så kunne jeg ikke nå at finde sådan mit mist. Den havde været god der. Men ved du hvad, holy shit. Et andet plads, det tager vi. Det er helt fint med mig. Selvom det var der close til sidst. Ej, det er så tit, jeg dør til en eller anden. Så de gange, jeg faktisk gør noget, og jeg får en masse kills, så dør jeg til en, der har en eller to kills, der er siddet øverst i den fight hele tiden. Uden at lave noget. Og det er også bare frustrerende. Men altså, ja. SMG too strong. Specielt fra oven. Ja, man kan ikke rigtig gøre noget jo. Hvis det er man bokser ovenover, og man bare står og spammer noget. Ej, no. Jeg håber, de gør noget ved det. Men skal vi lige se. Ja, 94. Faktisk næst. Vi kan faktisk... Kan vi unlock Spider-Man? Det kan vi godt. Vi kan bare ikke få level 100. Okay, så må jeg spille lidt med ham, måske næste gang. Når det er update. Hvad vi kan lave den her. Claim all. Så det er gjort. Så mangler vi bare den der style der, selvom det er jo den her, der er den fedeste, er det ikke? I guess. Jo, det tror jeg. Nå. No. Men! Hvis du lige når videoen. Og jeg vil meget gerne give den et like, det er så kæmpe stor pris på. Og så krydser vi kæmpe meget fingre for, at de laver nogle ændringer i den nye update. Udover at der nok også kommer nogle nye ting, det kunne man håbe på. Det gør det nok. Men også at de fikser noget. Det er så min første prioritet lige pt. Så må du godt vælge med updates, hvis det er det. Ja, men som sagt, gerne give en like. Abonner på kanalen, hvis du står pris på. Og så vil jeg have en god dag. Bye bye.